Velkommen til Hoodhands nye kontor. Mine damer og herrer, det her det er simpelthen mit nye kontor. Hvad sker der, Hoodhands? Du er sgu da på kontor sammen med Niklas Asping i Danmark. Kan du fortælle os lidt om, hvad fanden sker der? Og ja, det kan jeg da godt. Det der simpelthen sker, det er, at Niklas Asping og hans firma, altså bum, bakker derudad og har fået ny ansat, så derfor gav det ikke så meget mening, jeg var derinde mere, grundet at der simpelthen var pladsmangel. Så derfor var jeg så heldig, at der simpelthen var et ledet lokale til mig, og så tager jeg det. Det er også super nice. Det bliver selvfølgelig noget andet, nu når jeg kun skal være her alene, mere eller mindre. Der var simpelthen et perfekt lokale til mig, som jeg kunne være i, og det skal vi så bygge op sammen her og lave sindssygt fedt. Så derfor, velkommen til min nye serie. Jeg bygger mit drømmekontor, og der kommer altså nogle afsnit, hvor vi skal lave det her kontor sindssygt fedt, og købe møbler og samle, og sætte alt muligt fedt op og sådan noget. Jeg glæder mig sindssygt meget til det, og sådan, siden jeg er blevet selvstændig og begyndt sådan at arbejde ude, så har jeg altid drømt om sådan at have mit eget sted, og sådan have et sted, som jeg selv har bygget op, kan man sige. Så det her, det er simpelthen mit nye kontor. Jeg tænker, at I lige skal have sådan en lille kontortur. Jeg er desværre kun mig selv, så jeg har ikke nogen kamera, mand, skråstreg, kvinde, så det bliver lige på stativer lidt lækkert, men er I klar til at se Foodhansens kontorsens? Vi starter faktisk herude. Det er så herinde kontoret er, og vi ser noget sjovt og noget endnu federe faktisk ved det. Altså det er det her kontor, jeg har fået sådan. Lige derovre ved den dør. Man går herfra og herover til, jamen så er Asklings kontor lige derinde. Så det er rigtig, rigtig, rigtig tæt på hinanden. Det er super, super lækkert, at vi stadig kan bibeholde, at vi er sammen, og vi kan spise sammen, og vi er stadig game sammen, og alt det her er sindssygt nice. Men skal vi komme ind og kigge på kontoret? Ja, tak. Så man går ind her. Og så tænder man lyset på den her ringklokkelignende knap. Syg legende. Og her, mine damer og herrer, er mit nye kontor. Til dem, der spørger, jamen så er det cirka 40 kvadratmeter. Det er perfekt til mig og en ekstra person, hvis jeg gerne vil have min kæreste ind, eller en anden ind, eller jeg på et tidspunkt får en fuldtidsansat, eller et eller andet den stil. Jamen så er der plads til det. Der er rigtig meget plads, og jeg har nogle forskellige drømme og visioner på, hvordan jeg gerne vil have det, men nu vil jeg bare lige vise jer det sådan kort her. Ikke fordi der er så meget nu, der er nogle grimme patienter og sådan noget, der det skal nok bare ned. Den der skal også ned. Der kommer til at være to stationer, hvorhen, det ved jeg ikke lige pt. Og så kommer nok også til at være noget sofa og noget tv og masser af LED-strips og alt muligt fedt, så det bare bliver rigtig nice. Så det her, det er simpelthen mit nye kontor, og det glæder mig sindssygt meget til, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal sådan komme i gang. Det første, jeg skal, det er at afmontere mit setup inden for det gamle kontor, og stille det herinde, og så i dag og morgen skal jeg hente forskellige reoler og skrivebord og alt sådan noget, jeg har været ude at købe i IKEA. Så det skal samles her over de næste par dage, og gode gamle Foodhand, som absolut ingenting kan med håndværk, skal gøre det helt selv. Jeg har planer om at prøve at se, om jeg kan klare alt selv, fordi at ellers så lærer jeg det aldrig. Og sådan, jeg vil rigtig gerne kunne sige, at jeg har simpelthen lavet det hele selv og bruger alt selv i og alt sådan noget der. Jeg sejler til det, men jeg har købt noget udstyr, så forhåbentlig kan jeg gøre det, ellers så må vi jo få hjælp. Men jeg bliver nødt til at fejle for at kunne lære først, så jeg prøver at se, om jeg kan klare det helt selv. Men nu, der tænker jeg, at vi skal komme ind og få afmonteret mit setup. Så fik jeg altså smidt alt ind her i kontoret, sådan så det er klar til, når vi får borde. Og det er faktisk det næste, vi skal, fordi at, vi skal ud og hente nogle borde til kontoret, som jeg har købt. Jeg glæder mig virkelig meget til at se dem i real life, de skulle være rigtig nice. Så vi skal ud og hente borde og reol og alt muligt, så jeg tænkte bare, at vi smutter over til IKEA. Nå, så er vi kommet til IKEA Donalds. Hvor kæft, det er smart. Ej, det er smart. Og så skal man heller ikke ind og alt muligt. Så! Skidesmart, så kommer de bare med det. Jeg har købt lidt forskelligt her. Ej, hvor spændende. Voksen, hvor er den farlig. Skulle da godt være, at vi ikke kan have det. Hold nu kæft, et arrangement her. Hvor er du sindssyg, mand. Altså, det, vi bliver nødt til at pille selve bordpladerne ud af. Og hvem var genial nok til at tænke den tanke? Ja, det var også ikke dig. Så yes, det har været svært, må man sige. Det er en helt stor pakke. Og katmusen, hun kommer til at sidde meget behageligt. Så sidder vi her. Kan næsten ikke være. Der er lige den dyre mave, der lige støtter på det dyre ret her. Det var fandme en bedstemor her.
Det er godt, man ikke har kobling i sådan en bil her. Nu skal vi tilbage til kontoret og løfte op og alt for noget, og så skal vi i gang med at samle. Fedt, mand. Så fik vi altså langt om længe fået alle tingene op her. Det varelevatoren virkede selvfølgelig ikke, når vi havde alt det lort her, så vi måtte bære det op ad trapper og alt sådan noget der. Men vi også hentet Little Hunt, fordi han må faktisk også godt være her. Og vi købte en lille kur og så en lille sæt til ham, så hvis det er nogle lange dage på kontor, jamen, så kan jeg sådan set godt tage ham med. Det er super nice. Men nu skal vi altså i gang med at samle borde. Vi har pladen her, og vi har det her. Hvordan det kommer til at gå, det ved jeg ikke. Men lad os bare komme i gang. Prøve og se, om det kan lade sig gøre. Så er de simpelthen samlet, og de står, de vatter, det spiller. Simpelthen, grunden til, at jeg har valgt sådan nogle borde her kontra en normale firkantede borde, det er fordi, at jeg har altid lidt en ekstra, der kan stå her. Blandt andet en server, eller hvis jeg lige har nogle noter, en iPad, en computer. Og så er der også mulighed for, at man kan få en ekstra skærm. Og, jamen det giver bare sådan lidt ekstra, og så er det ligesom om, så er man sådan lukket af her. Og grunden til, at vi går venten om, sådan, så den her del her kommer her, det er fordi, der skal stå sådan en lille Alex drawer. Som vi har herover, så man kan have nogle forskellige papirer, dokumenter og alt sådan noget nede i de her kasser her, skulle jeg til at sige. Nede i de her skuffer her, men jeg synes, det ser sindssygt fedt ud. Vi kunne også godt have fået det her sænke, men altså, jeg står aldrig op. Jeg er drenger op og kan godt lide at sidde ned. Og så sparer jeg de penge, fordi de koster alligevel 1700, de her stykker. Jeg mangler kontorstol, fordi IKEA de har sejlet, så jeg skal nok ud og have nogle helt andre stole, og det har jeg simpelthen ikke nået endnu. Men nu skal vi simpelthen i gang med at spise noget aftensmad. Vi har købt lidt burger og sådan. Og så tror jeg, at jeg begynder at samle nogle af de andre ting. Jeg har nogle de her Alex drawers, og så har jeg et reol. Og så skal jeg selvfølgelig sætte mit setup op, så det er klar til mandag og sådan noget der. Så jeg tænker bare, at jeg opdaterer lidt senere. Okay, folkens, der er gået nogle timer siden sidst, og siden jeg sådan var her på kontoret. Og vi besluttede os faktisk for at ændre det, sådan, så det ser sådan her ud. Det ser langt bedre ud, faktisk. Jeg følte det fyldt mere, når den stod herude, end når den er herinde og sådan. Og så sætter vi bare de her Alex drawer. Her i stedet for. Jeg tror, det kommer til at se meget bedre ud og med langt mere clean. Og det passer perfekt med min psykopatskærm, og så er tastatur og sådan noget, så er der stadig masser af plads at sidde ved. Det er perfekt at blive din helt dyre kontorstol her. Som sagt, så køber jeg nogle ret lækre nogen her. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad for nogen. Men nu, der tænker jeg faktisk, at jeg ikke gider at samle Alex drawer og alt det der. Jeg tror bare, jeg vil lave mit setup klar, så det er klar til mandag. Sådan så hvis jeg bliver træt og ikke lige magter at fortsætte med nogle af de andre ting, som ikke er nødvendige, jamen så har jeg stadig lavet mit setup done, så jeg kan bruge det mandag og tirsdag og sådan noget, så jeg ikke skal bruge tid på at samle det der. Så det tror jeg faktisk, jeg vil gøre nu med computer og tastatur og cable management og alt sådan noget nice noget, så lad os bare komme i gang. Så kommer vi tilbage til god gamle food her, men jeg har fået sat computer og tastatur, mus, headset og sådan noget op. Det vigtigste til, at jeg kan arbejde, og jamen, så venter jeg det med det resterende til en anden dag, fordi jeg er relativt smadret nu. Så jeg venter bare med det. Så ja, der skal ikke ske så meget, end jeg skal lige have sat nogle små ting op og sådan noget der. Og der er jo, altså, der er masser endnu. Bare vent, folkens. Altså, der skal alt muligt op og alt muligt. Jeg har så mange store planer med det her kontor, så der kommer altså nogle episoder. Men nu vil jeg altså komme hjem på hovedseng. Jeg er rigtig træt, smadret efter at skulle flytte og bage og alt muligt lort. Så jeg vil sige tak, fordi I så med på første episode. Håber, I synes, det har været grinende. Og jamen, så skal vi bare i gang med nogle nye episoder og sådan her. Så vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej, hej.